ønsker os mere lyd. Så brug den her, ikke også? Den er større. Det skete i de dage, at alle AGS-elever og lærere via sms blev bedt om at stille på skolen for igen at blive registreret i Lectio. Alle elever og lærere skulle optælles igen efter det voldsomme Lectio-nedbrud. Alle drog hen til AGS for at lade sig indskrive hos hver sin teamkoordinator. Selv Knud, Josef, Erik drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, Davids by, som hed Bethlehem. Efter SAP'erne var blevet afleveret, var der desværre sket det, at alle teamkoordinatorerne var blevet skrupforvirret. Især en, Stefan, Germanicus, Coordinatus, Maximus, der skulle have været til Minimus. Og det skete også for Josef og hans samleverske Maria. Maria var gravid med hendes første barn. Det var sket efter en tur i kopirummet, hvor de reproducerede nye problemformuleringer til elevernes SAP'er. Maria var nu i 9. måned, og hun døde især med sure opstød. Hun havde vand i fødderne. Hun havde hormonelle svingninger, og det gjorde, at beskeden om lektionedbruddet ikke faldt i god jord hos Maria. På grund af lektionedbruddet var der flere lærere, der havde været nødt til at sælge deres biler. Og rejsen til AGS måtte derfor foregå via kampvogn. I dagene op til afrejsen havde der været let frost, og kampvognene var derfor et rigtig godt køretøj. Men desværre gik Josef og Marias kampvogn i stå på halvvejen. Og Josef og Maria ventede længe i det kolde Asserballe, inden der endelig kom en bus. Rejsen i bussen fyldt med AGS-elever blev for meget for Maria. Og netop da bussen ankom til AGS, udbrød Maria: vandet er gået. Vandet er gået. Josef fik travlt. Han løb ud for at få en taxa til hospitalet. Men da Sønderborg var fuld af mennesker, var der ingen taxa at få. Så det unge par fandt sig en fatboy i et afsides hjørne i det neongrønne Enolab. Og Maria fødte sin søn. Hun svøbte ham i sin jakke og lagde ham på det hårde, kolde, neongrønne gulv. Heldigvis fik hun assistance af jordmor Sankt Anne. Nu var det blevet sen aften, og der var mørkt på AGS. Kun blomsten i gaden lyste. Maria, der var godt træt efter fødslen, og øm bagi, at sidde på det hårde neongrønne gulv, var ved at få nok. Hormonerne i hendes krop rasede, og hun råbte argt: det kan bare ikke være rigtigt, at vi skal ligge her. Det
Det kan bare ikke være rigtigt, at vi skal ligge her. Nu har jeg født en dejlig søn, som fortjener det allerbedste. Økologisk mad fra Susanne. Tøj, en Brio-barnevogn og legetøj uden salater. Nu har jeg født en dig, som fortjener det bedste. Økologisk mad fra Susanne. Uden salater. Og så ligger vi bare her. Og så ligger vi bare her. Min søn skal altså ikke ligge på det hårde, kolde, neongrønne gulv på AGS og fryse. Min søn skal ikke ligge her på det neongrønne gulv og fryse. Marias råb kunne høres på hele skolen. Endda helt over i idræt. En idrætslærer, en pedel og en leder. Kiggede undrende på hinanden. Kom, lad os gå hen og se, hvad der er sket. Kom, lad os gå hen og se, hvad der er sket. Der var stadig mørkt på skolen, og det eneste lys, der anedes, var fra displayet på Knud Josef Eriks mobiltelefon. Han var ved at sms'e til Anders Freibæk og Søren Brygger, at han nu var blevet far. Lyset ledte de 3 personer hen til parret. De så, hvad der gik for sig. Pedellen stak Josef sin halvlunkne gløgg. Idrætslæreren gav Maria et håndklæde til at svøbe babyen i. Og lederen tilbød hende sin halvtomme øl. De fortalte, at de havde hørt hendes råb, og at de nok skulle hjælpe. De tilkaldte straks Per Møller. Per Møller! Rektor, kom lige! Ja. De lovpriste ham. Og Per Møller gav dem lov til at komme foran i køen til registreringen i Lektio. Og efter endt registrering kunne de med en taxa vende hjem til dem selv, hvor de levede et helt almindeligt liv med fast forrentet lån og økologisk bevidsthed i udkants Asserballe. Jesus, som den lille søn blev kaldt, voksede op og blev en intelligent ung mand. Han fik sørme en studentereksamen fra AGS. En smule gammelklog var han måske, men med evner sjældent set hos hans jævnaldrende. Han røg desværre i bad standing hos nogle grimme fyre fra SSS. Bad standing hos grimme fyre fra SSS. Og han mistede livet i en alt for tidlig alder. Fortællingen om ham lever dog stadig videre den dag i dag. Rigtig glædelig jul alle sammen.